Og i sjette bind af livets bog, der lader Martinus os følge med ind i det allerhelvede. Der tager han os ved hånden, og så siger han, nu kære læsere, nu skal I få følge med mig ind i det allerhelvede. Og når han beskriver oplevelsen, der finder sted i det allerhelvede, så siger, og så siger faderen, og faderen siger, at Gud taler til ham. Det er jo Gud, som taler i det allerhelvede. Så du beskriver Martinus det, va? Og templet er utroligt vigtigt. Det kan faktisk bevirke, at der bliver et tredje verdenskrig. Altså, hvis man bygger, hvis man fjerner muslimernes moské, eller i med, det står jo, det er jo diskussioner om hvor templet har stået, va? Og de store katastrofer for det jødiske folk, det var jo, først var det jo fangenskapen i Babylonien, så blev jo Jerusalem ødelagt, va? Og så blev det foransagt, efter 70 år så skal jeg få komme tilbage igen, og det gjorde de. Så bygger de et nyt tempel, va? Og det sagde Jesus, at den vil ikke blive bevaret sten på sten, og det blev så ødelagt 70, va? Og efter det så begyndte jødernes diaspora, så var det spredt over hele verden. Va? Og 1948 kom det så tilbage til. Og det står også i de gamle skrifter, at det skulle komme tilbage. Va? Er det ikke fantastisk? Ja? Altså, så i sommertiden så diskuteres det jo i årsvidenskapet, kan man se ind i fremtiden? Ja, det kan man jo. Det ser sådan ud, va? Og Martinus, han fortæller jo også om fremtiden. Altså, når man har evighetsbevidsthed, så kender man det hele, va? Så det rigtige mennesker i 3000 år, det er jo også en forudsigelse. På en måde. Fast han er jo ikke profet, han ved jo det. At det er ligesom, når man har små børn, så ved man at du kommer at blive vuxen en dag, min kære dreng, og du vil have jakkesæt og slips og det hele. Du vil optræde som en helt hver vuxen mand, va? I kortbykser, eller hvad det nu er for noget. Så når man kender lovene, så ved man jo, hvad resultatet vil blive. Så det der har forbauset menneskene, og som jeg har sat hindret på, det er jo at det tredje testamentet, det handler jo om Gud, og at det hænger ihop med det gamle testamentet, det nye testamentet og det tredje testamentet. Det er samme historie, fortalt over historien. Ja, sådan er det med som mig. Tak for lige at afslutte det her. Det var rigtig dejligt. Og tak til Karla. Kommentar til det der med tempelpladsen i jødernes historie, der står jo... Vi taler højere. Jo, i jødernes historie, der står jo, nu vi taler om det med templet i Jerusalem, der står jo, at verden, der hvor den sten er der på tempelbjerget, der siger ifølge legenden, myten, der er verden skabt der i midten på tempelpladsen, og der går verden under. Det står der direkte i Toraen. Så det er jo magisk, det der punkt der. Altså det er jo ikke, som Rolf siger, det har jo mega betydning. Ja. Det er ikke sådan bare for sjovt. Der er mere i det. Vi lever jo... jeg kommer jo fra verdens mest sekulariserede land. Det siges, jeg har ikke undersøgt det selv, men det siges, at Sverige skulle være et af de mest sekulariserede land i verden. Da.
og alle disse tanker, som jeg har gjort med her, hænger sammen med, at jeg tænkte skrive en fortsættelse på den introduktion, jeg begyndte med Bibels fortsættelse. Og når jeg siger, at det er Bibels fortsættelse, så siger jeg jo indirekte, at det er Kristi genkomst. Så tænkte jeg, at nu skal jeg nok bli litt tydeligere, og så kalder det for 3. testamentet Kristi genkomst, eller være litt mer pang på. Va? Og så oppdager jeg jo, at jeg er mye bedre kendt med fortsættelsen, enn jeg er med Bibelen. Og så måtte jeg jo gå i gang og tenke litt over det. Så det er det. Men ellers er det jo sånn at utenfor noen, altså hvis vi skal forstå geopolitikk, og hvis vi skal forstå de konflikter der ligger under overfladen, så kan vi ikke forstå dem hvis ikke vi forstår de religiøse bevilligende tanker og følelser. Altså for eksempel, nu har vi jo den globaliserede verden, og den globaliserede verden er jo en direkte virkning af den tekniske udvikling, at man kan producere mangfoldigere produkter i tempo, som altså, det er ikke håndværks til produktion, det er industriell produktion. Og hvorfor skal man producere mange produkter, hvis man ikke kan sælge dem? Og hvis man kan producere så mange produkter, som man kan i dag, så må man jo have et marked, ikke sant? Og det er det marked, vi kalder for verdensmarkedet. Ikke? Og så skal man have transporter, og så kommer logistikken igen. Det må vi ikke glemme. Så den sekulariserede bevidsthed, den har jo været indstillet på den materielle side af livet. Va? Og det er derfor, vi har mobiltelefoner, det er derfor, vi har fjernsyn, og det er derfor, vi kan flyve osv. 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 Men på det moralske område, va? Det er ikke sket noget. Altså, bare fordi man blir materialist, lad os sige, at jeg er overbevist materialist. Jeg tror faktisk, en af de gamle kammerater, som jeg har kendt i 1960, han var, jeg har virkelig kendt din anden længe. Og da jeg var nyfrelst, det vil sige, jeg havde begyndt at læse i Martinus bøger, så tænkte jeg, jamen, min kammerat, han er en klog fyr, kan jeg forstå det, måtte han også kunne forstå det. Og vi snakkede jo øst og vest, og han synes, det var veldig spændende at tale sammen. Ja. Men han var jo ateist og materialist indtil det sidste åndedræt. Ja. Men vi var jo stadigvæk gode venner. Ja. Og jeg husker en gang, vi var i London. Vi skulle gå på frisørmesse. Han var også frisør. Så sagde han, vil du være Rolf? Ved du, hvad du har lært mig? Nej, jeg har ikke lært dig noget. Så jeg synes, jeg er totalt mislykkes. Jo, sagde han. Du har lært mig at argumentere. Altså, det var helt god af det, var. Men han var jo intellektuel, så han synes jo det der med at få imod og tanker veje, så alt det der. Altså, det stimulerer jo til eftertanke og men jeg lykkedes på ingen måde. Han kunne ikke fatte det. Han havde stort for det. Vi var jo venner, så han sagde, du må tro hvad du vil, og så tror jeg, hvad jeg vil. Og vi var jo enige om, at sådan må det være. Da. Men man kan ikke omvende folk. De må jo have trang. Va? Og så er det en anden ting, som jeg har tænkt over, eftersom jeg har jo været fokuseret på information. Altså, det som finder sted her, det er jo undervisning.
mit fokus har været på information, altså hvordan snakker man fornuftigt med almindelige mennesker. Hvordan undgår man at de tror at man er en komplett idiot? Eller hvordan når man hinner nu? Va? Det er et meget vigtigt spørgsmål. At man kommer rett inn i det. Så det har jo interesseret mig meget til det. Og information, det er noget andet end undervisning. Eftersom vi går jo ut på bibliotek og den slags i Sverige. Vi har levt en utstilling, kan vi se. Og den cirkulerer på bibliotekene, fordi Martinus bøger har jo funnits på biblioteket i Sverige i over 50 år. Eller ännu mer. Så när vi kontaktar biblioteken så kan vi se att det är en författare som vi är mer intresserade. Vi kan fortälla lite om mamma. Kan vi lära en utstilling? Och det går ju tämligen ofta. Va? Så får vi ägaren till biblioteken och så kan vi visa fram. Men där kommer ju alla modiga människor. Hvordan tänker man med dem? Det är en kämpeutfordring. Eller? Och det är därför som vi tänkte om i den andra gruppen här, vi tänkte om det här med när man tänker med kristna människor, va? Som är lycklig tro. Men hvis man kommer att fortälla det, nej kära vän. Lösningen är den att vi utvecklas genom den ena inkarnationen efter den andra och vi blir färdiga för vi själv är blivit liksom som stora moraliska genier som Kristus själv. Det är ju totalt ointressant för dem. Varför syns det inte det är tjock? Det är fordi de er frelst i forvejen. De har jo allerede nu vundet højeste pris på bingolotteriet. De har bekendt sig til Jesus Kristus, og dermed så er de frelst i alle evighed. Det er lidt kedeligt, at ikke alle får lov til det, men de er jo meget ivrige i att fortälla oss att hvis vi bara tror så blir det också. En del så tog jag min motorcykel ner till byn i Göteborg så kom jag till Avenyn. Och så var det liksom demonstration så jag var tvungen att köra av på fartalet för att parkera min motorcykel. Så kom det en kraftig man, han var finlandssvensk. Och så gav han mig en bro och så sa det här är... Det var en bikerbibel, alltså det är synligt speciellt designade för den som kör motorcykel. Så han kom fram till mig och så säger han, vad är det för bok? Säger han, det är bibeln, säger han. Ja, säger han, vad kostar den? Den kostar ingen låt, det är skolan. Och jag tyckte han var mycket sympatisk och vi fick en god snack och så efter ett kort så kom även hans kone fram. Och det ändrade med att de var parat till att nu efter 10-15 minuter samtidigt så ordnade det en gång för alla så att jag också blev frälst. Det var mig söka. Det var ju. Och det är ju så det här att de ska få lov till och man ska inte angryta det. Alltså så länge det är lycklig vid det så är det ju gott nog. Men faktum är att det är ju inte en materiell forskning som går och väntar på Kristi genkomst. Det gör det ju inte. Vem är det som väntar på det? Det är ju den som läser Bibeln. Och hvis man går utanför vårt sekulariserade territorium här hemma och går ut i världen så är det en högst aktuellt ämne. Va? För när de läser Bibeln så finner de ut det. Ja, men det är ju domme det. Alltså, kärlighet mellan människor, den blir mindre, exakt. Va? Och familjerelationer
er ikke særlig god i alle tilfælde, ikke særlig. Skilsmisse og det ene med det andet. Ja. Altså, de, når de læser skriften på væggen, så ser de, at vi lever i dommedag. Men hvis ikke Martinus havde haft modet at sige som sandheden er, at her er det jo. Altså det kom i tredje testamentet. Så ville jo ikke Jesus profeti om fremtiden, der ville jo ikke gå opfyldt. Og så ville jo ikke Jesus bli forherliget sådan som han bliver. Han bliver det fullkomne menneske, Guds billede, det er Kristus. Det er det vi alle skal blive. Og det blir jo ikke fred i verden hvis ikke vi blir lige så fredelige som ham. Og lige så kloge. Så det er det der sker. Så derfor så tænkte jeg at jeg er ved at gøre et forsøg på at tale om Kristi genkomst. Men det er indviklet, va? Fordi Martinus siger på den ene side, så ved jeg ikke hvem jeg har været. Va? Det sagde han til mig. Jeg ved at det er Kristus. Læser vi på krigen i missionsfødsel, så siger han om sin oplevelse. Jeg havde en oplevelse af den hellige ånd. Det skriver han. Mm. Ikke sant? Det passer jo med Bibelen, ikke? Men på den anden side, så er jo ikke Kristi genkomst det, som bibellæserne forventer sig. Fordi de forventer sig, at Kristus mere bogstaveligt skal komme fra himlens skyer. Der var en ung mand, han kom til Martinus der. Han rejste rundt i hele verden og fortalte om, at Kristus skulle snart komme. Så var det nogen i København, så sagde jeg synes, du skal gå hen til Martinus og få det snart med ham. Og det gjorde han. Han kom så til Martinus og han fortalte ham så, at jo, Kristus, han kom på himmelsk styre og lösningen som så finner stedet det er jo, at så ordner Kristus det hele, og nu bliver det fred i verden. Og dem som tror på ham, de farer direkte op i himlen. Og de andre, de ved jeg ikke rigtig. Det er alle kapitel. Men Martinus, han var jo sød og flink, han sagde ikke, han blev moden. Han sagde, ja, sagde han, altså, du kommer på himlens skyer der, jeg taler med hele mennesket. Han højte han, ikke? Hvordan kan man tale med hele mennesket og hele planeten? Men herregud, det var ikke noget problem. Kristus, han kan hvad som helst. Va? Der findes ikke nogle logiske hindringer af nogen art. For nu er vi inde på det mirakuløse. Men det som mest forbavsede mig, fordi når Martinus fortalte den historie, så tænkte jeg, at det var den rigtige idiot. Men Martinus han sagde, I hvor var det dejligt, du menneske. Tænk, hvis vi havde haft det så som menneske. Han var virkelig engageret, og Kristus var jo det store. Og det var jo bare en idiot, så lidt, når vi har forstået. Kristus dimensioner. Og men de kan forstå de andre ting, de der logiske ting, det er sådan nogle små ting, det kan man altid rette op på, når tiden er inde. Så man kan sige det indenfor sagen, den såkaldte sagen, som jo ikke er en sag, men som er bare en samling mennesker, som helt frivilligt læser i bøger og tager de her ord for, og ikke nogle medlemmer eller noget som helst, studerende. Men dette med at blande in Bibelen, det har jo været lite et paradigme inden for sagen, fordi man har jo for eksempel så var det jo en professor, der hedder professor Hannemann. Har du hørt det? Ikke, ja, det var det. Ja, Hannemann, ja.
han byggde broer. Han var byggarkonstruktör. Och på ena Martinus senare första steget så skulle han även ha tälare. Han var en god tälare. Så säger han för han begynner. Så säger han, ja Martinus, nu borde du alltså stansa mig hvis jag säger något förkert. Det gjorde ju Martinus naturligtvis inte, men därefter så säger han, jag kunde ju inte rejsa mig upp där hela tiden. Professor Hallman, han var en den avfattningen, va? Att det där manglade nog med hänsyn till Martinus som är kärn. Det jag talar om nu, det är bara ett försök till att förstå. Jag försöker att förstå den tidsan jag lever i, va? Och så min relation till konstvetenskapen. Alltså, professor Hallman, han säger det. Ja, så, Martinus har ju fått en blå stämpel ännu. Vad var det för blå stämpel där manglade? Jo, det var ju vinskäpen där skulle ropa halleluja och så säger Martinus, du har rätt. Yeah. Men det är ju en omogenhet. De är ju totalt inkompetenta på detta fält. De forskar ju inte i de ting som Martinus talar om. De forskar ju i den synliga världen, i det skapte, va? De kan aldrig någonsin uppdaga i jaget den varje. Aldrig någonsin, va? Med andra ord, Martinus talar ju mycket om vinskäpen och det syns jag är viktigt att tänka på vi som studerar. Alltså, det är en frisk söluft i näringen här på Simatiden. Alltså man får viden. Alltså det vill säga viden är ju ett kännskap till årsag- och virkningssammanhang. Va? Hvis man ikke kender årsag- og virkningssammanhang, kan man ikke lave en maskine. Det går jo ikke. Så der har vi viden om forandringerne og konstruktionerne af materiell produktion, men de är analfabeter när det gäller evigheten och evigheten och Gud. Det är fullständigt analfabeter. Men det har varit den tidsåren upplever jag som att dem där blir odannade i den sekulariserade delen av världen, det är ju dem där läser. Inte Bibeln som jag sagt tidigare, men de läser ju fysik och kemi och astronomi och matematik och så vidare. Va? Och det är ju mer avancerat intelligensmässigt. Va? Och de kan ju så de inte vet till att skriva och så vidare. Va? Men den viden, den säger inte något som helst om moral. Och det är därför det är dumme, det är nog. För det är ju den materiella videnskap som är uppfinnande är de alldeläggande vapen som kan ödelägga hela världen. Va? Det sägs att Einstein skulle ha sagt att hvis han var klar om att det skulle bli en atombomb eller så hade han önskat. Så önskade han sig hellre att han skulle bli skolmägare. För det är ju det värsta vi har uppfunnit. Så de har... Men det skulle ju fram, det skulle ju nå där till, ja, att de läs kombinationer. Ja. Men nu ska vi ut där, inte sant? Nu är vi ut där. Och nu får vi så den andliga vinskap som gör detta gudomlige bud. Du ska älska Herren Gud av alla ting. Med hela ditt hjärta och all din förstand. Och du ska älska din nästa som dig själv. Det är det där nu har blivit till vinskap. Så det är alltså en sammanhängande förtälling om i biblisk perspektiv om vägen tillbaka till gudsupplevelsen.
det er med rød, så sådan som jeg ser det, og det er med rød tråd. Ja. Der er jo det, Rolf, at der er mange mennesker, der ikke elsker sig selv, så kan de heller ikke elske næsten. Nej. Det er rigtigt, men det her, fordi jeg er lidt forkrøbte, det er det hårde samfund, som vi lever i. Ja. Altså, hvis man ikke er godt funderet i sig selv, så er det jo et forfærdeligt koldt samfund at leve i, hvor man bliver mobbet og hvor man bliver presset og i en verden, hvor konkurrencebevidstheden dominerer, så vil jo den lidt klået nedtrykke den lidt mindre klået. De løfter ikke hinanden. Va? De benytter jo magten i stedet for, her kommer jeg. Jeg er stærk, va? Kedja, men du er jo forkroppet. Altså, det er jo en virkning af den kolde, hårde atmosfære, der er mellem menneskene, som gør, at nogle mennesker taber selvtilliden. Det er mit gæt. Jeg kom i tanke om, at Eisenberg, han levede jo deromkring, han var bor og rejste. Han har udtalt noget utroligt smukt. Han har sagt, at den første slurk af videnskabens flaske bliver man ateist, men i bunden venter Gud. Ja. Ja. Mm-hmm. Sådan er det. Ja. Der er altså også positive ting på vej. Ja, det er det. Ja. Skal vi ikke tale lidt højere? Jo. Martinus sagde, at det kan betale sig at være god. Ja. Jeg har lige købt en bog, der hedder 5 bivirkninger ved at være venlig. Ja. Og den bygger på undersøgelser, der viser, at der er de gode bivirkninger. Ja. Som frisør, så kan man ikke overleve, hvis man ikke er venlig. Nej. Så kommer man ikke tilbage en anden gang. Jamen, de bivirkninger, de her undersøgelser peger på, det er, at man får det bedre med sig selv, ja, ja, både fysisk og psykisk. Ja, det er klart. Ja. Ja, det er godt. Så videnskaben... Einstein sagde også engang, jo mere jeg forsker, jo mere jeg opdager. Til sidst blev han vist religiøs. Ja. Og han sagde sig selv, det kan ikke ske ved tilfældigheder, det her. Nej. Det er så... Sådan indrettet. Ja. Og der er en anden ting, jeg boede en gang lige over for en statistiker. Han var uddannet i statistik, ja. Det lyder meget kedeligt. Men han sagde, han var også blevet religiøs. Ja. Han sagde, statistisk videnskaben påstår, at nogle molekyler og nogle atomer har ramt hinanden og dannet noget, ja, der dannede liv, som selv kunne producere sig videre. Det kan ikke lade sig gøre, på de, var det 10 milliarder år? Ja. Det kan det ikke, rent statistisk. Nej. Altså, den udvikling af alle de planter, så det er altså et materialistisk. Altså, her ser vi så, at vi har religiøs dogmatisme, ikke sant? Det finns ju massa i den slags. Ja. Bland annat så att Jesus döde för våra synders skull. Så det är ju domen. Va? Men det finns också ett materialistiskt dom. Och det är ju att tingene skapar sig själv. Att vi har ju bror för vår Herre längre. För de ordna, det går av sig själv. Det är nog en lov. Va? Vi ska bara förstå loven. Men det har ikke noget med noget levende at gøre. Va? Man ser jo ikke eksplosionen som en livsytring. Det er jo en ganske almindelig bom eksplosion. Va? Så det materialismens dogme, det er lige så naivt, som man beskylder det religiøse for. Ja, mere. Mere, ja. Så vi har jo i hvert fald De fortsætter sig, at der må være skæb og rømmer. Ja, mere nu. Altså, jeg har været i kontakt med en virkelig ateist,
indet ateist. Ja. Og jeg ærger mig over, at jeg ikke fik snakket om, hvad ordet tro egentlig står for dem, han kalder religiøse, og hvad de tro står for ham. Fordi jeg sagde, at jeg har vist omtalt før, og der er flere og flere beviser for reinkarnationen, og jeg sagde, men er der et bevis for, at der kun er ét liv? Det vil han ikke snakke om. Men hvis jeg i stedet for at have sagt tro, har sagt, jeg er overbevist om, og du er overbevist om, ja, så kunne der måske komme lidt dialog i gang. Ja, altså princippet der er jo det, at så længe et menneske er lykkelig, det er de forestillinger, de har, så skal man ikke blande sig. Nej. Det skal man ikke, fordi det vil ikke lykkes. Og, det er først, når de begynder at have spørgsmål selv, som man eventuelt kan få i de andre ord. Jeg har en lille god ting. I dag før jeg tog herover, var jeg sammen med en kvinde, jeg sætter meget højt. Hun er så human, så dejlig. Ja. Og hun har før betegnet sig som ateist. Nu mener hun agnostiker. Altså, hun ved ikke. Ja. Og da jeg fortalte det til om Martinus, så sagde hun, ja, jeg er kommet til det synspunkt, at jeg efterhånden tror mere på uendelighed og evighed, end på, at der er en start fra ingenting og en slutning på ingenting. Så det er også en måde at få. Humanisme, altså, det læser man sig ikke til. Nej, man kan ikke læse sig til lærer. Det græder man sig til. Ja. Det er sådan, at det er humanist. Man læser jo humanistisk på universiteterne. Men det er jo noget andet. Altså, det er jo historie og alle de forskellige tænkere gennem historie og alt hvad det er for noget. Så, og det er da godt at kende det her, men man bliver ikke humanist. Humanist bliver man, det er hjertet, altså medfølelsen. Man kan jo blive kolossalt skolet og lært i lærdomens historie, alt det der, og man er rigtig pralerød. Som, du vet, det har ikke med selve karakteren at gøre. Som du sagde, det afgørende er jo, at man bruger det, man kan. Hvis man bruger det til hjælp, eller støtte, eller opmuntre osv., så er det jo godt hjerte. Men hvis man bruger det til at albue sig frem og alt det der, så er det jo karrierisme og selvdyrkelse. En eneste lille positiv ting igen, så skal man holde med. Ja. Altså, der er nogle førende forskere, der efterhånden er overbevist om, at det er altså ikke hjernen, der fremkalder bevidstheden. Ja, ja. Bevidstheden sidder udenfor. Ja, ja, ja. Så den tankegang er også på vej frem. Ja, den er. Den er. Ja. Alting går jo i den retning. Ja. Men det, jeg synes, er lidt mærkeligt, det er jo, at når man nu har en åndsvidenskab, som forklares tænkelige måder, analyserer og underbygger vores natur som evighedsvæsener og vores gudsforbindelse i så klar tale og så klar analyse som man overhovedet kan forestille sig. Og hvorfor skal man så gå og spørge dem som inte vet? Det er bedre at læse de bøger hvor det rene vand er, va? Det klare vand. Va? Men jeg er jo lidt fanatisk, må jeg indrømme. Ja, jeg synes jo, hvorfor gå? Der findes ikke klare åndelig viden af den, vi får i det tredje testament. Men vi må lære os at studere det. Og det koster lidt arbejde, va? Men så siger nogle, jamen, det er jo så knudret skrevet, ikke sant? Har I hørt det? Og det gider man ikke. Men det er fordi, at man forstår ikke, hvad man læser.
Jeg kan give et eksempel, og det tager jeg så fra kapitel 2 i indledningen, som jo som sagt handler om det gudomlige skaberprincip. Der definerer Martinus et spiralkredsløb, ikke sant? Det er jo det han viser. Et spiralkredsløb er et helhedsafsnit, inden for hvilket mørke og lys vekselvis har kulmineret og været latent. Det skriver han i fortalen i kapitel 2. Men læser man det og ikke forstår det, så tænker man, det var en utrolig lang sætning, og jeg blev klogere end det. Men det er en videnskabelig, eksakt definition af hvad kristne. Inden for det individuelle område, tilværelsens samtlige grundlove og principper er kommet til jævnbyrdig manifestation. Den forstår en sådan sætning første gang vi læser den. Nej, det er ikke ret mange. Og hvad siger de så? Jo, han skriver lidt knudret. Det er fordi man ikke forstår, hvad man læser. Ikke sant? Eller hvad siger du igen? Ja, præcis. Vi forstår ikke, hvad vi læser. Ja, ja. Ja, vi skal jo muligvis ind til København, ikke? Jeg har lige fået besked fra advokaten. Skal vi ind i morgen? Ikke, det ved vi først i morgen formiddag. Advokaten blev op i retten 9.30, og så protesterer han over alt muligt. Og så får vi en... og vi skal ikke gøre noget som helst. Vi skal bare sidde på hænderne indtil han kontakter os i morgen formiddag. Ja, fordi... Og så skal vi sætte ind ved 12-tiden, så vi er der kl. 2. Måske. Det var jo fordi, jeg ved jo godt, at der er den her retsproces, ikke sant? Og jeg skal jo vide om, hvad Martinus har sagt i mig. Det gør jeg gerne. Men så tager vi til København, og så tænkte jeg, så tager jeg lidt plads nu og fortæller nogle af de tanker, jeg har gået omkring med. Fordi jeg ved ikke, hvis jeg kommer tilbage. Så jeg misbrugte tilfældet der til at udfordre mig lidt. Tak for at have det, og givet os noget. Ja, det siger vi. Ja, ja. Jamen, tak selv. Så det er jo utroligt opmærket at se, at jeg har jo mange gange tænkt, at hvordan er verden, skal, og der er jeg jo taknemmelig at få hjælp, fordi når jeg talte om det der på Martinus Center 8.5, så er det det. Det var jo nærmest et chok, hvor jeg siger, at hovedentréen ud i verden hedder det tredje testamente. Der findes ikke en eneste bog skrevet af Martinus, der hedder Martinus kosmologi. Vis mig den, hvis I finder den, for jeg har ikke fundet den. Det findes det ikke, va? Og jeg mener, om nu verket skal ud i verden, og nu skal vi se her, jeg tror, jeg har. Ja, jeg tror, det skal være stort. Nu skal jeg høre. Jeg kendte jo Martinus der i hans gamle dage. Og det her er en udtalelse, som illustrerer, hvorfor jeg er blevet så tosset, som jeg er. Det er rette kvindekrone. Ja, man må jo altid finde årsagen. Nu skal jeg høre, venner. Det her er fra et årsreferat. Jeg gætter på, at det var 74. Og som sagt, den periode, jeg kendte ham, så var han jo inde i afslutningsprocessen. Det er klart, værket var jo færdigt. Han sagde mange gange, jeg har skrevet så meget, så I ikke har sagt, at for kosmisk bevidsthed bare står og praktiserer det hele. Var. Så der var ikke mange på stof. Men nu var det det her, jeg skulle skrive en bog, der hed Det tredje testamente. Hvad skulle hedde det? Nu er det manuskripten er så udkommet med undertitel. Jeg betragter det som en undertitel, den intellektualiserede kristendom. Kender I den? Her siger Martinus på et årsreferat, så siger han, og det er jo det han nu siger her, det er jo mens han er i gang med at skrive den her introduktionsbog, som
som skal forklare dette, som altså ikke blev forklaret. Og det er jo grunden til, at jeg tog fat i den ende, fordi jeg synes det var mærkeligt, at man ser en bog med den titel og med disse mærkelige symboler. Det er jo ingen normal menneske, som forstår, hvad det handler om. Og i den sekulariserede verden, så tror man måske, det er en detektivroman, som det er jo ikke forklaret. Og der er heller ikke titler på symbolerne. Det er jo underligt. Altså, en af de største begivenhederne i verden, nemlig livsmysteriets løsning, får sin officielle debut under de mest ringe forhold, man kan forestille sig næsten. Uden forklaringer. Og at jeg siger, at det er ringe, det er fordi Martinus mente jo selv, at der skulle forklaringer til. Ikke? Derfor så skrev han jo den bogen, som ikke blev færdig. Og her snakker han så på et rådsmøde, og så siger han, jeg har været med til at holde det tilbage. Han har altså bevidst holdt det tilbage. Fordi jeg følte, at det tredje testamentet skulle komme først. Det var altså den introduktionsbog, som ikke blev færdig. Ja? Den skulle komme først. Det var vigtigt. Ja? Og så siger han noget meget stærkt i mine øjne. Ja? Så siger han, før forstår de ikke livets bog. Hvis de ikke forstår, hvad det tredje testamentet er for noget, så forstår de ikke livets bog. Det er jo ret stærke ord. Jeg synes, det er en vældig stærk ord. Jeg blev helt rystet. Ja. Og så siger han, det må komme ud, for ellers kan der gå mange år inden folk. Og så slutter den under punkt, og så afbrudt med meningen af. Og så siger han, de køber jo ikke sådan et stort værk. De må se, hvad det er. De må se, at det så at sige virkelig er kristelig genkomst. Siger han. Det skulle man se, va? Og så siger han noget pudsigt, så siger han, men det skriver jeg jo ikke. Det skriver jeg, men det skriver jeg jo ikke lige ud. Hvad mener han med det? Jo, de ville tro, at jeg ville mig ind. Det ville jeg mig ikke ind, siger han. Jeg ved ikke, hvem jeg er. Så kommer han tilbage til, at Jesus han siger jo om sin genkomst. Hvis nogen siger, jeg er her eller der, hvis de er i ørken eller hvor de nu befinder, så tror de ikke. Franske profeter skal opstå, og de skal gøre store tanker. Tror de ikke. Hvis Jesus eller Martinus har sagt, at jeg er Kristus, så havde han jo diskvalificeret sig selv. Jeg spurgte jo ham en gang, når vi sad i det der værelse, som vi så et billede af, i det der store møbler der. Så spurgte jeg, men jeg var jo en sådan typisk lømmel, altså sekulariseret lømmel, va? Så jeg spurgte ham, men altså, det ville da være naturligt, at Kristus levede færdigt, når han var pappegutte. Det ville da være højst naturligt. Det synes jeg jo. Så sagde Martinus, jeg må ikke forske i mig selv. Jeg må ikke forske i mig selv. Og det imponerede på mig. Fordi hvis jeg havde kunnet få det at vide, så havde jeg nok ikke haft moral til at lade være. Men det havde han bare. Han var ikke nysgerrig sådan på den måde, va? Så han skulle jo, uden tvivl i min bevidsthed, godt kunne finde ud af det, va? Og han har været tidligere. Va? Men det, som man sagde, det er ganske ligegyldigt. Det er ganske ligegyldigt, hvad vi har været til tidligere. Hvorfor? Jo, fordi resultatet er det vi ser nu.
det bliver vi gerne lavet for. Og så kunne han egentlig vel at sige, når folk var så utroligt fascinerede af ham hver det tid, der lige var derfor. Så sagde han, ja, det er underligt, sagde han, det ser ud til at hele tiden gå ned ad bakken. Så det har altid været noget stort noget, ja? Men det er højst sandsynligt, at vi har haft et rigtigt helvede i tidligere liv. Ja. Med mange problemer og fattigdom og alt vad det nu er. Ja? Det er det mest sandsynlige. Ja? Att vi har lite nedledning, och det är ju en välsignelse att man inte huskar det. Det är ju en välsignelse. Va? Jo, så det var väldigt viktigt som vi hörde här. Så säger jag, jag vet inte vem jag är. Men jag vet att jag bara är en där kan leva de ting. Jag vet att jag är Kristusbevisst, där fortsätter. Det skal jeg sige. Så her har jeg lidt baggrunden til, hvorfor jeg har fokuseret på informationsproblematik. Fordi det er et paradigme. De fleste, som studerer omsynskaben, de har lagt tonvægten ved videnskab. Ånds. Videnskab. Og så sætter man ligestegn mellem videnskab og materiel videnskab, uden at reflektere over det. Men det er jo det samme. Det er jo to forskellige størrelser. Den ene handler jo om materieforskning, og den andre handler om åndsforskning. Den ene handler om materieomvandling og alt det der. Va? Og åndsvidenskaben handler om vores evighetsnatur, det evige liv. Och materien, den förvandlas i all evighet, men det får man, men det man kan bero i den byn till det är att leva maskiner och bygga hus och båtar och leva ägg i, alltså artificiell intelligens och allt det där. Så videnskapens, den materiella videnskapens uppgave, det är och löser de materiella problemen, då. Så att den där gamla bibliska förbannelsen som Martinus ställer om, i ditt ansiktssvid ska du äta ditt bröd, och kvinnan ska föda i smärta och så vidare. De där två förbannelser som följde med syndfallet som det heter. Videnskapen, men den kan inte lösa den uppgave att befria oss från slaveriet. För den blir kombinerat med åndsvinskhet. För det är åndsvinskhet som förtäller ju att du ska älska din nästa som det säger. Vi ska inte plundra vår nästa, vi ska hjälpa vår nästa, vi ska fördela rikedomen, vi ska, exakt. Så om än man kan synas att i det lilla liv där hvor vi lever, det är rätt mycket vi kan leva. Men dessa idéer, dessa världensimpulser, de är så kraftiga, va? Så det vi forandrer verden. Og det er det, vi er gammel med, men vi skal bare fordøje det, og det tager sin tid og alt det der. Men Martinus ved jo med urokkelig sikkerhed, at det der sker, det er jo, at langsomt så begynder evnen til at og oppleve og sanse kosmisk udviklelse. Og det første stadium af det er jo, at vi har haft så meget elendigheder, at vores humane følelse er stærk nok. Der er et andet dogme, som jeg, når jeg nu har chancen, gerne vil gilde. Ja. Det er et andet dogme, va? Og det handler jo også om den problematik, jeg arbejder med, nemlig informationsproblematik. Hvem henvender man sig til? Hvem har brug for åndsvidenskab? Så plejer man at sige, at det er den humane materialist, siger man. Når jeg analyserer den sætning,
så består de här två begreppen. Human på den ena sidan och materialist på den andra sidan. Och hvis man är en äkta materialist så tror man ju kun på materien. Så är man en riktig materialist. Liksom. Men vad kan det materialistiska världsbildet, hvis man nu kan kalla det för det, vad kan det ge till en humanist? Att man är, när man är död så är man död. Det var en explosion på 15 miljarder år sedan och det blev inte bättre än så här. Vi har ju inte något som helst. Det är ju inte en enaste förnuftig sättning som en humanist kan leva på i det. Eller? Så i det begrepp, den humane materialist, så är det humane som är det viktiga. Det humane människa reagerar på den måden. Att den blir ked av det. Den följer sig dåligt till pass när den ser syr människor. Den följer sig dåligt till pass med militarism och slå igen folk och allt vad nu är för något. Alltså, humanisten har det inte gått vid det går till. Så jag tolkar alltså inte den sättning som att målgruppen är materialisten, men målgruppen är humanisten. Jag kan inte komma till annan förståelse. Va? Och, men många menar ju att som jag sa tidigare, som professor Hanneman, vi går och väntar på att avsvinskapet ska få blå stämpel. Är de andra, det kommer de andra att få. Aldrig någonsin. Ja, ja. Så den är det med kapitalism. Ja. Tak, Rolf. Det var rigtig godt. Det er godt, når vi får lige at inspirere dig. Når ånden er over dig, og du fikler det med os, det er rigtig dejligt. Det sker ikke så tit, men... Jamen, nu var det lige over dig, så tager vi lige over dig fast i dig. Ja, tak for det. Så udnytter vi dig lige. Det var rigtig godt, Rolf. Tak for det, Rolf. Det var rigtig. Tak skal du have. Ja, vi får jo se i morgen. Han skal jo bare mig tilbage til den her. Det vil sige, at... Det kan jo være i morgen, at vi får at vide, at vi kan bare blive, og det kan også være, at vi får at vide, at vi skal køre ved 12-tid. Ja. Sådan er det bare. Lad os jo vores store, og vi kører bare videre, som det plejer. Og hvis vi skal køre til Bornholm, til byretten, men jeg sidder på Bornholm-gruppen, jeg er helt hjernmaskende med Bornholm. Til byretten. Så, byretten. Så gør vi bare det, og så er det bare folk, der styrer, og kammer og så videre, der styrer showet herovre. Ja, men altså, vi får vi se. Selvom der ikke er retssag, så kan det godt være råd fra andre ting. Jo, ja, det går også. Han er jo ikke planlagt at være her, så det er godt at få sagt noget. Ja. Ja, jeg tænkte, at jeg kan få det ud af mig. Som, det er det, jeg arbejder lidt med. Jeg skal... Der må være mere, vi kan finde af. Hvad sagde du? Der må være mere, vi kan finde af. Tror du? Ja, det tror jeg. Du må gerne komme med tilbage. Ja, ja. Nu har vi i hvert fald på lyd, så det kan være, at hvis du godkender den, så kan du udgive det. I må jo sige, som det er, og det er helt spontant. Har du opskrevet det? Ja. Ikke? Jo. Ja. Men der er ikke noget, du har sagt, om ikke må blive offentliggjort? Nej, det er ikke. Jeg tænker med retssager. Nej. Jeg siger ikke et ord, som jeg ikke kan dømmes for. Ja, vi ved ikke, hvordan det er. Ja, men Kurtan er ikke ret. Nej, men det er dommer, som arbejder. Jo, men Kurt er hovedanklaget. Ja, men... Kan man så føre retssager, man siger hovedanklaget? Nej, men det er dommerne, der bestemmer. Ja. Det er ikke normal praksis i hvert fald, så det vil være meget opsigtsvækkende, hvis... Ja. Det vil det virkelig være. Sagen, må jeg lige orientere om, hvad jeg har talt med gennem om? Derinde, mens jeg får styret, det som det handler om, det er, at
der er jo nogen, der trækker. Det her er jo forsynet, der styrer hele det her game. Det er vi jo klar over. Og det der sker, det er, at lige nu så sidder vi bare nede og afventer til i morgen. Hvad sker der? Vores advokat går ind i retten kl. 9.30 og aflægger en protest mod, at Kurts menneskerettigheder overtrædes ved, at man ikke lader ham. Man kører retssagen, uden han er til stede. Det er ikke set før i Danmarks historie. Så derfor så er det jo helt usædvanligt, det der foregår. Det vil så sige, at vi får måske at vide, og vi vil bede om udsættelse. Vores advokat beder, der er slet ikke nogen af fire kløver, der møder op i morgen overhovedet. Forløbig, ikke om formiddagen, til tiden. Så får vi at vide, at så beder vores advokat om at udsætte sig af sagen til senere. Fordi Kurt er jo kan ikke komme, fordi han er syg, og der er der fortilfælde for, man så udsætter man bare sager. Det har man altid gjort i Danmark, altid. Kurt er syg, og den skal udsættes. Dommeren er ikke til at få fat i, vi har sendt brev til ham hele ugen igennem. Han er måske på stranden, og for præsidenten på byretten, han er på sommerferie. Så der er fuldstændig lukket ned, der er advokaterne kan ikke, pigerne inde på kontoret kan ikke finde papirerne. Og det er totalt Murphys lov. Så der er nogen, jeg spurgte Per, hvad er en, der foregår? Man mener, det er noget, vi gætter på, og det er off the record. Det er, der er nogen, der prøver at tryne dommer, Toftager, så banker på plads i netværk rundt omkring. Det kan være, at han har fået i klemme. Der er, han har fået noget i klemme. Jeg bor på Toftagervej, og vores dommer hedder Toftager. Det har jeg set som meget symbolisk for den, der jeg fik stævningen i 2013. Der er jo et tegn i alt. Toftager har ikke svaret, og det er meget svært for hans karrieremuligheder, at der bliver klodset så voldsomt i det lige øjeblikket. Det er meget alvorligt for hans. De er jo alle sammen karrierefolk, de vil godt videre i systemet. Og det kommer han ikke, hvis ikke der kommer ordentligt tingene. Så de har et problem inde i byretten. Det er ikke os, der har et problem. De har et problem. Det er et stort problem. Og det korte og lange, der vil vi ringe op klokken. Han går lige ud og holder en tidspause hos advokat, og så ringer han lige op til os og fortæller os, om vi skal komme eller ikke komme. Og hvis vi skal stille, så køber vi bare ved 12-tiden. Det er bare det. Hvem anklager hvem for hvad? Hvem anklager hvem for hvad? Nå, vent lige lidt. Du kender ikke noget til den her historie. Men det er fint, du spørger.